Når jeg skulle se, hvor hun ville ind, og så det sådan, ja, vi har sådan noget klinik eller sådan noget. Så skal den, der underviser, den har sådan en headset på. Mm. Det er så irriterende, når jeg ikke hører. Men det har det ikke Sten sidst. Ja. Hun bliver smudt. Ja. Er der ikke nogen, der er bajser af hesten? Nej, det har jeg set. Så er det bare de tælte rundt. Ja. Men nu har jeg så det kan vi heller. Och hon går ju på gräs nu sedan en vecka tillbaka. Det är fan han med stress. Du vet att Lisbeth, detta är en mörk häst. När ska du förstå att det är en sån du ska ha? Nu var jag snutig. Alltså, jag har faktiskt den här häströsten bara för att allting är så himla enkelt. Min häst? Ja, så det var. Ja. Han var den som gick. Nej. Og der var han endda så stresset den dag på grund af hendes hest og hendes fødsel, der var ved at grave væggen. Nära. Utrolig ridbar. Ja, det är han. Men det är hans mamma också. Nå. Og været trevlig hele tiden og snäll. Positiv till det mesta, ja. Det er helt vildt. Helt vildt. Så ska det vara. Ej, jeg er sådan en jævla fæk. Han så inden han går først i skogen. Han er ret for alt. Alt. Og det var det jobbet så. Ja. Oj. Nej, det er dygtigt. Så att, Og fint tempo. precis. Alla då. Oj, nu blir jag trött. Du får vänta. Jag kan inte serva dig hela tiden. Har du ställt mig här för att göra det? Jeg vil sige, jeg har aldrig tykt, det var kød med unghest, men nu tykker jeg, det er ret kød, for nu har han lukket ned sig, og jeg har taget mange fejder med ham. Altså taget, men altså vi er kommet igennem mange. Så nu tykker jeg, det er ret kød. Og jeg siger, at han bliver bedre, han bliver lugnere og så der. Jeg kan bedre håndtere det, end jeg kunne gøre. Men når ikke, nu bare så. Nej. Ja. Bra. Men jeg har haft den første gang, jeg ved ikke, jeg sagde til ham 150 går. Gå ikke for langt. Gå tilbage. Men nu er det sådan, at den fejl, som jeg Anders har taget med en borgen og rød, den har jeg reddet aldrig på grund af. Så det der er ingen diskussion, for det er ikke mig, der bestemmer, så kan jeg koble af. Ja. Anders, så måste det hele tiden. Han red jo Susie en gang. Jeg red på en klinik for ham lavet op hos Kiki dengang. Kommer du ihåg, der var klinikker på den? Og så havde han sådan en yndling, du ved, hun er jo så der. Hun er jo så der jætteligt født. Hun bare, wow, og så ja, nice. That's a vågehål, han holdt på med sidste skole. Den er ikke rivende. Nej, og ved du hvad, der gik han imod alt det, han havde stået og sagt. Ja. Det tycker jag ikke. For når du har sådan en prøve, så tycker man det er jättebra. Ja. Det måste vara ett ansvar. Man ska nästan ta gå upp till luften. Alltså, ryker du med det där så får du sluta skjuta med det. Det kan väl sitta i leden om, eller det känns som att det är leden om det är muskulärt också. Du, der er jo ikke så mycket at gøre, eftersom der er ingen, der bejser, og ingen, der gør noget, så det er bare suppe ind. Ja, jag hittar ingenstans. Ja, i år har vi gjort det. Jeg ved ikke, jeg håber, det bliver lige så til næste år, men
Man kan välja helår eller halvår. Ja. Men har hon sagt noget? Tycker hon det fungerar bra, eller vad säger Tror jag. Hon har inte sagt någonting så. Hon vill ju låna ut det här nu idag egentligen. Se. Nej.